Jamen, det er den der Deep Blue Guard, tror jeg. Og lavet to flyvninger. Nej, må lige kigge, fordi der er to af de der fuck up. En eller anden, der også flyver dertil. Så vil jeg lige slette nu. Skal lige se, det er så 180 økonomi. Det er også gamle pris, 180. Skulle nok bare hæve 10%. Se, det er ny pris. Hæve 20%. Så den skulle nok bare hæve 110%. Men der er et problem, fordi det er det samme flightplan, vi har her. Det er lige de brugere, den her. Så ved du hvad, lad os simpelthen slette en mere. Lad os slette den anden. Den der. Lad os slette den her også, flyver også dertil. Den her AGY, lad os cancel leasing den. AGY. Det er den der. For at gøre 100, lad os cancel leasing den. Der. Så er der kun en, der flyver der. Det er så en af de her heroppe. Nej, vi skal bare kun have de der 30 for. Vi skal bare 30 for at gøre 100 IGV. Vi skal have 30 af dem. Så de her ekstra her. Så godt drop den sidst. Drop den sidste der. Slip den der sidste også. Drop den her også. Udvæk med den også. Noget AD set. ADZ.
Jeg kan ikke finde den, fordi jeg ikke vågner nu. Må de tage dem en efter en. Så må jeg op og sidde. Jeg må tage med en efter en. Jeg var godt forfrem. Jeg kan lige ikke forfrem, fordi jeg ikke vågnede, så sæt mig op. Jeg kan ikke læse det der mikroskrift der. Så skal jeg også have mere prik og sådan noget. Må lige sætte mig op. Jeg lige tjekke igen, hvad den hedder. ADZ. Så det er den der. Okay, man kan også cancel herfra. View kontrakt. Man kan cancel herfra, det var jeg klar. Man kan cancel, men lad os lige finde, hvor ADZ, hvor jeg plejer at gøre det, det var jeg klar. Det er så nemt at gøre det. ADZ. Det er den der. Så lad os prøve cancel, det er så nemmere at gøre derfra selvfølgelig. Hvis man har flere hundrede fly, så nemmere at cancel. Det er nemmere at gøre derfra, det var ikke klar. Så det er nemmere, hvis man har flere hundrede fly, man ikke skal ind og kigge her. Og det fly, man har leaset ud, kan man også. Man kan lease sin egen fly ud, den man ejer her. Det er dem, jeg har her. Assets. Har jeg tre af de der? Nej, to. Nej, der lige, så kan man lige smude her. Man kan, det kan jeg jo så ikke nu, fordi jeg bruger dem selv, så. Altså fly, man ejer selv, kan man lige suge. Så skal vi til at fyre op. Mads mennesker igen. Så der er så to. De der fucker 50 burde nok også droppe dem. Det er sådan en svag plejeplan at lade. De kommer ikke til at give penge. Så jeg har hævet prisen på dem der. Med det til Bangladesh. Stop billetpris. Er 166. 166. Det er den også der. Giver jo reelt, giver de. Ej, skal de kigge. Så som alt skulle være at droppe de to fly også, for det er det, jeg har rigeligt. De der. Ej, billetten er altså 172. Der er sat
prisen op her på dit der, og der det, hvis der ikke kommer passager. Jeg kan ikke huske, hvad jeg satte den op, 30% eller sådan noget. Så der er fyldt, hvad jeg skulle spare og droppe den anden. Den her er der ikke fyldt op sådan rigtigt. Den giver minus, der er sat den op, også den giver 287. Det er 197. Det er en ny pris. 200 og et eller andet der. Det er til Myanmar langt væk. Jeg tror, jeg skal drop den her i hvert fald. Drop den der nummer 2 her. Den til Myanmar her. Det er land, der hedder Myanmar. Lad os drop den. Delete. Og on cancel leasing. Cancel. Så beholder bare en af de der fucker 50. Og så altså to sådan hyggefly af de her. De flyver til level 1. De flyver til level 1 lufthavn bare en gang om ugen. Det var ved at lave med den anden, den når ikke videre. Ej, det der, de flyver til level 1, hvor de 100%, så tager dem op fra her. Så de flyver til alle level 1 lufthavn. Så den der, mangler vi den der. Jamen, Nagar. Så vil vi lige putte den på. Jamen, Nagar. Onsdag eller en af de der. Jeg glemte at se, hvor langt der er. Der er langt. Der er en ledetid onsdag, tager vi. Så skulle der faktisk være nogen, der gav overskud, jamen så kunne man så give dem en ekstra rute, en ekstra tur. Så de flyver to gange om ugen, det må vi lige se på til den tid. Så der er grønt, og lige læg mig ned og gør det. Så laver den en rute,
så når man kigger på mit flyselskab, så synes det som om, jeg har vildt mange ruter i Indien. Det har jeg også, men de flyver så kun en gang om ugen, mange af dem. Altså alle de der level 1 flyver en gang om ugen. Level 2 flyver to gange om ugen. Der var en der, så rykker vi lige og aktiverer på at tage tid. Så rykker den opad. Sådan der. Nu skal jeg bare det sidste på. Alle de der level tager med en efter en. Alle level 1. Der er en der. Candia, skal vi se hvor langt der er. Der er nok mere end 800. Og simpelthen glemt, prisen skal op. Candla. Vi kan lige tage den der også. Så lad os lige sætte prisen op med det samme, den her. Kan glemme den anden også. Nej, det kan jeg ikke, fordi man kan ikke sætte prisen op på noget, men jeg har ikke rune nu. Så må lige gå ind og sætte prisen op på den anden. Den vi lavede der. Jamen er gar. Nej, man kan ikke sætte prisen op på en rute, man ikke har. Og 100. Den var på 100, fordi der er nok sat den der jet. Så lad os putte den der Candla på.
det så fredag eller søndag? Det er så fredag. Men altså, når man har så sat det op, når man har sat det op og justeret ruterne, så skal det jo sagtens passe sig selv nogle dage og sådan noget. Sådan der, så har vi ruten, så kan man gå ind. Men det er jo ligegyldigt, det er ikke noget, der kommer til at give nogle penge. Så det må jeg ikke. Nej, jeg skal bruge den til, når man kigger der. Så må jeg gå ind og kigge på mit flyselskab. Så må jeg holde op. Sikke mange fly, sikke mange ruter, han har. Alle de der ruter, men det er mange af dem. Det er til level 1. Level 1 en gang om ugen. Og level 2. Nå, jeg har stadig en til Jakarta der. Så ham der, El Sky, der må spille sit eget spil. Jeg må køre med hans gamle, jeg gider ikke, jeg skal ikke have flere. Se, man er ved at opbygge af de der long range, han lige så dem nu. De gode her, så laver sådan udenrigs, men der skal jeg altså konkurrere. Kommer han til at konkurrere mod top moderne. Kæmpe flyselskaber. Men det er også splinter nye fly, så man har jo så hans bagland, har hans indkomst. Hans indkomst for indrigsflyvning i Indien har jo der 150 fly. Han har 150 gamle fly, der ligger at flyve der, men det er jo så kun de her tre, det er dem der, der hedder Classic, Boeing 737 Classic. Min er en generation mere nye, det hedder Next Generation. Og jeg har to mere grønne. Så de burde foretrække min fly. Så man har altså de her, der er fire grønne. Men jeg har altså 30. Jeg har 30 af de der Fokker 100, som bare ligger og laver underskud. Så er nødt til at fyre nogle flere. Så det tager noget tid. Så og lige så de der IKV. Og to af de her hyggefly her. Til level 1 lufthavn. De flyver kun en gang. En gang om ugen til hver level 1. Kommer nok til at give lidt sådan underskud, men det er sådan begrænset. Nogle løber, men de har sat prisen og sat 100% op, så man kan ikke sætte prisen mere op. Så det kan jeg faktisk overskue den der.
Det er lige test pur. Så det giver faktisk overskud. Så jeg skal bare finde ud af, hvad dag den flyver. Det er så den 8. Det er så i dag. Ja, det så jeg meget der dum i dag, og det er jo lørdag. Så skal nok kigge efter den lørdag. Det er lige til spur. Må lige kigge på flyplan. Så den flyver der om lørdagen, så kunne du lave en af. Om tirsdagen eller sådan noget. Om onsdag, tirsdag, onsdag kunne lave en. På den anden der. Om tirsdag eller onsdag. Om tirsdag kunne lave sådan en daily test pur. Den der 11. Så tirsdag. Og hjem igen tirsdag. Så der er en der. Så aktiverer reserveret tid. Så rykker lige, så lige rykkes 5 minutter. Lige rykkes opad 5 minutter der. Der er så bare ikke tid. Der er en der, men det er ikke noget, der betyder noget. Lad os bare gøre det. Lige med at droppe det. Så der er fået en enkelt. Så er det ikke det, der er, det er ikke det, der er vigtigt nu. Så det giver faktisk en lille overskud, den der. Det er lige til spur. Nu er vi lige sikre på, at prisen er 100. Det var den ikke.